alle sammen. I dag vil jeg vise jer en villa, jeg har bygget i Minecraft. Jeg havde faktisk filmet det, men på en eller anden måde, så virkede den ikke rigtigt. Så nu viser jeg den bare lige, så I kan se den. Og forhåbentlig bygge den, hvis det kommer dertil. Den ser alt i alt ret godt ud, efter min mening. Men det var bare en lille ting, jeg ville dele her, fordi jeg ved ikke helt, om det virker. Hvis den virker, så skal jeg nok dele en video lige om lidt igen. Vi ses!